Hallo. Velkommen. Har jeg glædet mig til at sige længe til denne 9. udgave af Gudløs Torsdag. Velkommen. Jeg vil gerne lige høre først, inden vi kommer rigtig i gang. Hvor mange er her til Gudløs Torsdag for allerførste gang? Prøv lige at klappe. Alligevel en del. Og mange har været her før. Ja, ja. Og hvor mange har været her før, men glemt alt om, at de har været her før? Der var en, der klappede. Ved din mor godt, du er her? Okay. Uanset om man har været før eller ej, så er der nok nogen, der sidder og tænker, hvad er det med ham, Anders Stjernholm? Har han fået briller? Og så er der nogen, der tænker, det er ikke det. Jeg ved ikke lige, hvorfor I kan være telepatiske her, men de siger, det er nok, fordi han er mere buff. Sådan. Men sagen er jo, og det er der nogle andre, der tænker, det er jo ikke Anders Stjernholm, det er jo Simon Niels Nørregård. Fordi I kan jo mit navn, det er klart. Men, og det er nogle store sko, jeg lige skal fylde ud her. Men jeg gør det simpelthen med den tilgang til det, at jeg er ikke Anders Stjernholm. Jeg er mig selv. Tak til mig, siger jeg så. Og hvorfor er Anders... Så nu Anders kommer faktisk lidt senere. Tak skal I have. Det var sådan en... Hvad kalder man det i... medlidenhedsklap, eller hvad det er? Det skal vi ikke have flere af. Jeg vil egentlig sige noget mere om Anders, men han er her ikke endnu. Han kommer senere, så det kan være, at jeg skal grille ham lidt senere. Men altså, jeg kan da i hvert fald fortælle jer, at det, som mange af jer måske nok ved, så er Anders jo ikke længere formand for Artistisk Selskab. Og det er derfor, han ikke stadigvæk står her og er ligesom ansigtet udadtil. Plus, han er enormt travl, fordi vi er jo faktisk utrolig glade for, at han gik af som formand. Det lød helt forkert. Men det er jo en glædelig anledning. Han er jo medlem af Folketinget nu. Så vi har en mand inde på borgen, mine damer og herrer. Og det er jo rigtig, rigtig godt. Og han er erstattet en præst. Sagen er den, og det er ikke en løgn. Julie Sandbæk, hun er sygemeldt, og Anders han har så suppleret i hendes sygdomsperiode. Jeg var selv tilfældigvis inde på borgen den dag, Anders fik det at vide, sammen med Anders. Så skulle han lige pludselig op til et møde. Jeg ved ikke, om han var ned igen. Vi var til sådan en konference om religionsfrihed ude i verden. Så gik der en times tid, så fik jeg en sms fra ham. Så er jeg sgu blevet medlem af Folketinget, stod der så. Fedt. Og jeg havde det faktisk selv sådan. Og det tror jeg, vi andre, der har arbejdet sammen med Anders de sidste par år, eller flere år, at... Jeg havde nærmest selv, som om jeg selv kom med Folketinget, ikke? For jeg synes bare, det var så fedt, fordi Anders han er om nogen fortjent at nå de mål, han når, fordi han er ikke alene utrolig dygtig og flittig, men han er også en, der lytter meget. Så han er en god fyr, og det er super fedt, at han er kommet i Folketinget. Hvad siger, må du gentage det, når han kommer? Ja, ja. Sådan lidt moderat, ikke? Ellers så bliver det for meget som bromance over det, tror jeg. Men sagen er jo så den, at Anders... Muligvis, jeg havde tænkt på, at vi skulle have mig op og stille nogle spørgsmål. Hvad er så din mål, når du kommer i Folketinget og sådan noget? Men muligvis, så er hans periode derinde ikke særlig længe, fordi at det ser ud til, at måske hun kommer tilbage, præsten der. Så det må vi jo se på. Men så kan jeg, næste gang vi har Gudløs torsdag hernede, så kan vi jo se Anders op og fortælle om hans oplevelser i Folketinget. Inden vi kommer til vores gæster, så vil jeg bare lige nævne, nu Anders har plejer at have den her islamquiz. Den når vi så ikke i dag, fordi jeg allerede har brugt lidt tid her. Og jeg vil så nævne nogle af de ting, der sker inden for det felt, vi interesserer os for i Artistisk Selskab lige nu. Og burkeforbuddet, kommer det eller kommer det ikke? Det ser ud til, at det begynder at smuldre. Det er jeg personligt ikke ked af, fordi jeg synes, at det er noget lappelovgivning. Men det ser ud til, at efter LA, de har... givet deres medlemmer frit valg, om de vil stemme for eller imod deres eget forslag. Så er der også nogle socialdemokrater, der er ved at falde fra, så det er faktisk ved at være ret spændende, om det burkaforbud overhovedet kommer. Så det er der i hvert fald en
aktuel nyhed, kan man sige. En anden ting, og det har jeg tænkt mig at følge rigtig tæt, det er situationen i Egypten. Der er ateisme ved at blive gjort ulovligt. Det vil sige, at de har en blasfemiparagraf i Egypten, som vi jo heldigvis har sluppet for i år her i Danmark, eller sidste år i 2017. Men der er det jo ulovligt at dyrke eller være blasfemisk i Egypten. Og der vil man altså lave en betænkning til den lov, der handler om, at ateisme i sig selv er jo den værste form for blasfemi. Og man har så nedsat en kommission, eller en arbejdsgruppe, som skal snakke med nogle videnskabsfolk fra Universitetet Al-Azhar, som er et islamisk universitet. Jeg ved ikke, hvor videnskabeligt det så bliver. Men de vil i hvert fald blive enige om, hvor hårde straffene skal være, og de skal være hårde. Det tegner ikke godt i Egypten. Der har været en undersøgelse, der viser, at der er 866 ateister i Egypten. De er simpelthen ude at tælle dem. Jeg vil gætte på, at der er mange flere. Der er på 90 millioner mennesker i Egypten, og det er farligt at sige, at man er ateist tilbage. Så sandheden er jo nok, at der er mange flere. Men det er noget, jeg har tænkt mig i hvert fald personligt at følge ret tæt. Det tror jeg, det kommer vi til at gøre i ateistisk selskab. Anders har allerede snakket med vores udenrigsminister, og på det politiske niveau, der arbejder man faktisk på de indre linjer for at presse på over for Egypten. Men jeg synes også, måske man skal markere det for alle os, der står på de ydre linjer. Ikke? Altså, ind til den egyptiske ambassade og synge nogle Kim Larsen-sange eller et eller andet, der gør, at de tænker, stop, vi skal nok... Men ellers skal det være en hyggelig aften, men jeg har lige en anden nyhed fra den her verden her, og... Det bliver så knap så hyggeligt indslag, så jeg skal gøre det kort. Men jeg synes, det er ret alvorligt. Jeg har selv nogle aktier i det, kan man sige. Fordi at den her historie, den omhandler en 15-årig dreng. Jeg har selv en søn på 16. Og det omhandler en Jehovas vidne, og jeg, som nogle af jer ved, jo selv tidligere Jehovas vidne. I fredags, tror jeg det var, var der nogle farlige stoffer i omløb i Slagelse eller et eller andet sted på Sydvestsjælland. Og to 15-årige købte de her stoffer og indtog dem og blev meget hurtigt meget dårlige, indlagt på hospitalet. Den ene, han kom så fortsat, eller forholdsvis hurtigt, ud af livsfare. Den anden 15-årige dreng, han ligger stadig i koma. Jeg ved det, fordi hans mor er åbenbart tidligere Jehovas vidne. Og skrevet ind. Jeg er medlem af sådan nogle hemmelige fora på Facebook. Og der skriver hun, at vi hæber, og vi græder, og vi gør alt, hvad vi kan. Og håber selvfølgelig på, at vores søn han overlever. Men der er stadig total tavshed fra familien. Altså søstre, altså bror, søster, forældre og venner. Og det er jo så, hvad det er. Det er ligesom doktrinen hos Jehovas vidner, man har den her udstedelsesdoktrin, som er ret... konsekvent, kan vi jo sige med et pænt ord. Hun hørte simpelthen ikke noget fra dem. Bortset fra efter 5 dage på hospitalet, så kom der besøg fra Jehovas vidner i form af 3 ældste, som alligevel sikrer sig, at han ikke modtog blod. Altså er der nogen, der kan fortælle mig, hvorfor Jehovas vidner er et anerkendt trosamfund i 2018? En så perfid sigt. Det har jeg svært ved at forestille mig, og det har jeg i hvert fald tænkt mig at prøve at arbejde på i den tid, jeg er her. For at Jehovas vidner i hvert fald ikke skal have den anerkendelse at få, hvad der svarer til et meget højt, tocifret i hvert fald, millionbeløb om året i skattelettelser. Ja, den skulle jeg lige have ud af systemet. Og så er der en sidste ting, og det er sådan lidt mere med hæ-faktor på, eller hæbe-faktor, om I vil. Borgerforslag.dk. Yeah. I har hørt om det. Det nye tiltag, der er kommet. 50.000 underskrifter, så kan man få godkendt et lovforslag til vedtagelse i Folketinget. Og Intact Danmark har selvfølgelig benyttet sig af den mulighed. Og der er en afstemning nu, eller hvad skal man kalde det, en indsamling af stemmer, der løber ind til sommer. Og vi har et par flyers dernede, kan jeg se, fra Intact Danmark.
hvor man kan gå ind og sætte et underskrift på, at det vi vil gerne have behandlet i Folketinget. Og jeg tror, sidst jeg kiggede, der var der omkring 13.000, og det er et par dage siden. Nu er der 18.000, det var god nyhed. Det er rigtig, rigtig godt. Jeg tror, det bliver sværere end som så, eller jeg frygter det i hvert fald, fordi det er politisk meget betændt emne, selvom op mod 90% af den danske befolkning er enige om, at man skal ikke... 83. Jeg tror, det var 87. Men det skal vi ikke. Det er i hvert fald et meget stort flertal af den danske befolkning, som går ind for et forbud mod ikke-medicinsk omskæring af mindreårige, hvilket jeg synes er helt i orden. Når de er 18, så kan de skære hele pikken af. Det er fuldstændig indblad. Men altså, indtil da. Det var bare en opfordring, hvis I ikke vidste, eller hvis I ikke allerede har været inde og skrive under. Hvis det er jeres holdning, så gå ind og skrive under der. Det tager et ganske kort øjeblik. Nu vil jeg holde op med at stå her og snakke. Og så vil jeg bare sige, at vi har jo to gæster på programmet i dag. Efter pausen, og med en lille times tid, 3 kvarter, der kommer Christian von Hornslet. Og hvorfor han har sagt ja til at komme i dag, det bliver vi meget klogere på til den tid. Inden da, så har vi besøg af et tidligere medlem af Girl Squad, som vist nok lige er lagt i graven indtil videre, et projekt. Men altså, nogen kalder det fjerde bølge feminisme. Men i hvert fald en fra den gruppe, Katarina Andersen, hun er her i dag, for at fortælle om hendes rejse fra at være troende til at blive lidt mere skeptisk. Og hvordan hun ser på, hvordan Bibelen ligesom påvirker vores samfund ud fra en feministisk synsvinkel, tror jeg nok. Og jeg er selv ret spændt på at høre det. Så vil I give en stor hånd til Katarina Andersen. Virker det? Ja. Bare så til, hvis jeg lige pludselig forsvinder. Hej, og mange, mange tak, fordi jeg måtte være her. Det er første gang, jeg får lov til at snakke om teologi. Og jeg hedder som sagt Ekaterina, og I må gerne kalde mig forkortet for Katja. Fordi jeg ved godt, det er et svært navn. Og jeg er jo kendt som en feministisk debattør. Og som feministisk debattør, så har man ret meget taletid, men de emner, man får lov til at tale om, er ret ofte begrænset til noget, som larmer meget, som er sex, hævnporno, nøgenhed. Og når man så taler om de her emner i uendelighed, kan man godt begynde at fremstå som person, som har masse interesse for vulgaritet og sensation. Men det er faktisk ikke tilfældet med mig, fordi mit største interesse i livet har altid været teologi, og det er det, jeg gerne vil snakke om her. Og min interesse for det startede, når jeg var 18, hvor jeg med lys i øjnene tog til Moskva for at studere russisk ortodox kristendom. Og den fortsætter stadigvæk i dag, hvor jeg tager en kandidatuddannelse i religionvidenskab med indretning på judaistik, samtidig med, at jeg tager en kandidat i kønsvidenskab på Lunds Universitet. Og dengang jeg var 18, var jeg meget idealistisk og havde rigtig stor tro på Gud, og på det, at gennem at tage den her første uddannelse i teologi, der ville jeg finde mening i livet. I stedet for fandt jeg masse af bureaukrati, jeg fandt masse af dobbeltmorale, jeg fandt masse af misogyni, homofobi, sexisme, og så fandt jeg også en interesse for at analysere, hvordan folk de bruger Bibelen og bibelpassager til at legitimisere de forfærdelige ting som sexisme, klasseundertrykkelse og racisme. Og det er så det, jeg beskæftiger mig med i dag, hvor jeg til dagligt bruger feministisk analyse for at læse Bibelen. Og hvis man skal begynde med sådan helt overordnet feministisk syn på Bibelen, så er det jo klart med første anblik, at Bibelen
som er jo traditionelt jødisk historieskrivning, har jo en mandlig perspektiv. Det er en bog, som er skrevet af mænd, om mænd og til mænd. Selvfølgelig byder Bibelen ind på nogle stærke, nuancerede kvindekarakterer som Esther eller Deborah, Rebecca, men de aller fleste kvinder, de bliver ikke ens nævnt ved deres egen navn, og de bliver kun nævnt i relation med mænd, hvis de er deres omsorgsgiver, eller hvis de er deres kone. Og ud af de 93 nævnte kvinder i Danmark, er det kun 9, og i Danmark i Bibelen, er det kun 49, som får lov til at sige noget i Bibelen. Det vil sige, at under 1% ord i Bibelen tilhører kvinder. Alt andet, som nogensinde bliver sagt i Bibelen om kvinder, handler om deres opførsel og deres relation til mænd. Og det er her, hvor man kan komme til en bitter konklusion, at er man en kvinde og læser man Bibelen, så er det jo ikke en bog, som handler om mig på nogen måde overhovedet. Fordi det handler kun om den opførsel, en kvinde har, og hvorvidt hun er en god kvinde, fordi hun var god til at indpasse sig i de der sociale rammer, eller hun var en dårlig kvinde, fordi hun ikke passede ind i de rammer. Og ikke kun der bliver jeg besvikken eller hvad skal man sige, skuffet i Bibelen. Hvis man kigger på den forbund, som Gud til, laver med det jødiske folk på Sinai-bjerget, så kan jeg også godt se, at egentlig laver han den der forbund med mænd. Kvinder er ikke engang inviteret til at være der, og til at få de 10 bud, som jøderne får. Og når vi nu snakker om de 10 bud, skal vi også lige mindes om den 10. bud, hvor at det står, at man skal ikke ønske sin næstes hus, sin næstes hustru, sin næstes slave og sin næstes fæ, hedder det vel. Det vil sige, at jeg som kvinde skal kende min plads og huske, at mit plads er på lige fod med en slave eller en ko, som en mands ejendom. Og derfor kom jeg med tiden til en konklusion, at som en tænkende kvinde og analyserende kvinde, kan jeg ikke kalde mig selv for en troende kvinde. Eller det er simpelthen en bog, som jeg ikke kan se mig selv i på nogen måde. Men det er ikke altid, at det er selve Bibelen, som jeg i hvert fald synes, at bidrager til de her sexistiske, homofobiske og så videre syn, vi har i samfundet i dag. Men det er meget ofte den analyse, man har lagt i ret mange passager, som har noget med det at gøre. Og for eksempel så synes jeg, det er meget interessant, stykket i Bibelen om Amnon, Davids søn, som voldtager sin halvsøster Tamar. Og selve passagen, den er jo ret neutral til hende. Og handlingen er jo, at han jo så får hende i sin rum, hvor han voldtager hende, og bagefter gifter sig ikke med hende. Og det er jo derfor, det bliver kaldt for voldtægt, for havde han giftet sig med hende bagefter, så var det jo bare et normalt bibelsk ægteskab. Og Talmud, som er jo en bog, hvor jødiske kloge mænd har analyseret Bibelen bagefter, cirka 500 efter Kristi, eller efter vores tidsregning, beskriver den her handling på en meget interessant måde. De kan simpelthen ikke forstå, at en mand kan være skyldig i noget, så de bliver nødt til at finde en måde at forklare hans forfærdelige opførsel, og så siger de simpelthen, at jamen, det må have været fordi, at Tamar, hun havde et hår på hendes vagina, som hun har viklet omkring hans penis, så hun har kastreret ham. Og det er derfor, han kan ikke gifte sig med hende. Så i virkeligheden var han jo ikke skyldig i noget som helst. Han ville bare ligesom lave en ægteskab, ligesom som man plejer. Så det var hendes egen skyld, hun aldrig blev gift, og det var hendes egen skyld, hun ligesom
ja, skulle leve med den skam bagefter. Og det er jo bare en af de eksempler, som vi har stadigvæk i dag, hvor at når kvinden bliver voldtaget, så er det altid hende, som skal forklare, hvad det hun havde på, om hun havde drukket, om hun havde flirtet med manden, om hun sagde ja til at tage hjem med ham, og så videre. Det samme gælder en tilfælde med Dina og Shashem, hvor at sjovt nok på hebraisk, hvis du læser den her stykke, så arguably er det den eneste sted i Bibelen, hvor det beskrives et frit seksuel relation mellem en mand og kvinde, hvor de ikke vil indgå et ægteskab bagefter. Simpelthen en date. One night stand. Men som igen tolkningen bagefter, mange, mange år bagefter, synes, at de bliver nødt til at sige, at jamen, for det første blev hun selvfølgelig voldtaget. Og for det andet, så blev hun selvfølgelig voldtaget, fordi den kælling forlod sin fars telt, fordi hun ville se på forlystelser. Og var hun ikke så dum og forlystelse syg, præcis, så ville det jo ikke sket for hende. Og så kommer masse passager, og hver gang hun bliver ligesom mindet i Talmud, så bliver hun mindet med de her negative benævnelser af en dum kælling, som simpelthen kan ikke sidde hjemme. Og det samme gælder en myte, eller hermetic myth hedder det på engelsk, tror jeg, som er jo i århundrede blevet brugt til at legitimisere slaveri og misbrug af sorte mennesker, og som her på det sidste har været min største passion, ligesom at grave i den. Og den startede jo med, at Noah, han stiger ud af arken, han planter en vingård, han drikker vin, han drikker sig fuld, ligger nøgen i teltet. Hans søn Ham kommer og ser ham nøgen, går ud, siger det til to andre sønner, de to andre sønner dækker ham til. Noah vækker, eller vågner, og så forbander han Hams søn Kanaan til for evigt, fordi han så ham nøgen. Og det måtte man ikke dengang. Og så det sjove er selvfølgelig at følge med, hvordan den her myte blev vokset med flere og flere myter. Fordi allerede 500 år senere læser vi, at jamen, det måtte have været, fordi han ikke bare så ham nøgen, men også har voldtaget sin far. Bagefter vokser det til med flere myter, at han også har voldtaget og så kastreret sin far bagefter, så han ikke vil få flere sønner. Til sidst begynder vi at læse, at jamen, ham der, han havde samleje med hunden på arken. Og derfor blev han forbandet med sort hud, og derfor er sorte mennesker jo ikke rigtige mennesker. Og derfor kan vi, for det første er det en rigtig stor synd at blande sig med dem, og for det andet er det ikke noget som helst synd at misbruge dem, fordi igen, de er jo ikke sådan helt rigtige mennesker. Og så vokser den til med flere og flere detaljer af hvorfor Gud og hvornår han har forbandet ham, så vi til sidst i 1500-tallet kan læse, at jamen, Gud han vil have os til at bruge dem som slaver, fordi han har forbandet ham og hans søn Kanaan, og det er vores pligt at misbruge dem, at voldtage dem og gøre alle de forfærdelige ting, som folk har gjort ved dem. Så her til konklusion vil jeg bare sige, at selvom jeg synes, at Bibelen er meget forfærdelig mod kvinder til dels, så er det meget, meget ofte, at det er tolkningen, som er kommet bagefter, som årsager. Ja, de forfærdelige ting, som er blevet gjort i Bibelens navn. Men tak for det. Godt gået. Jeg synes, det var rigtig spændende at høre om. Må jeg spørge dig om en ting? Bare sådan lige opklarende.
Hvilken religion kommer du fra, eller da du ligesom var mere praktiserende? Det er russisk-ortodoks kristendom, og det var også ligesom lidt kontroversielt for mig, fordi dengang jeg blev født i Sovjetunionen, så var det jo også ligesom at gå mod systemet. Når jeg blev døbt, så var det jo fordi, at mine forældre jo gik for, ligesom imod den lov, som var, at det var strafbart med op til 5 års i fængsel at døbe sine børn. Den var selvfølgelig ikke så gældende på det tidspunkt i slutningen af det tid, men ja, så fra deres side at døbe mig var jo også at gå imod systemet. Okay, men ja, bare lige et opklarende spørgsmål mere, hvis du, det er måske et stort spørgsmål, hvis du kan gøre det altså bare sådan kort. Fordi jeg tror, at måske er vi mange, der ikke helt har styr på, hvad forskellen er på den her kulturkristne tilgang, vi har til kristendommen i Danmark, og så den ortodoxe kristne. Ja, det ligger selvfølgelig i ordet ortodoxe, ikke? Men kan du sige noget om sådan de store forskelle mellem de to? Jo, først og fremmest så kan kvinde jo ikke være noget som helst i Danmark, fordi de er urene og alt muligt. For det andet så er det en religion, som går meget op i det ydre, og hvor man stadigvæk har meget af de her traditioner af østlig velkommen. For eksempel så har man røgelse og meget med guld og meget med udsmykning og meget med ikoner, hvor disse ikoner selvfølgelig nogle gange kan fremstå til at være ligesom mere større end Gud, hvilket selvfølgelig årsagede hele den lutheranske revolution. Desuden så har man jo meget det med faste. 200 dage ud af 360 er faste dage om året, hver onsdag og hver fredag, plus 4 store faster. Desuden skal man ikke have sex på de dage også, så igen 200 ud af 365 dage, hvor man ikke har sex. Man skal bede morgen og aften mindst 40 minutter, så det er jo meget, meget disciplineret religion. Og fyldt med kalender, og så selvfølgelig rigtig mange hellige og saints og alt mulige ikoner, og de græder. Og de bløder, og hvad de gør, helbreder, ikoner helbreder. Yes. Hvor kan man købe sådan et? Man kan faktisk købe dem ret flere steder. Der er faktisk ret meget business på det lige nu. Ja, er det klart. Jeg har faktisk tænkt på, at da jeg skulle ud i dag, så skulle og præsentere mig selv efter Anders og sådan noget, så skulle jeg have noget bling-bling, altså lysshow og røgmaskine, og så skulle vi have jump med Van Halen kørende i baggrunden, så kunne jeg komme ind, og så var bare sådan noget, ja. Yeah. Men så kom jeg til at tænke på, at det er jo den slags, underholdningstricks, som man har i mange religioner. Det lyder lidt som om, at der er noget af det der. Altså jeg tænker på den katolske kirke, men der er en ortodoks er også ret god, kan jeg høre, i forhold til det. Den er endnu bedre. Det er, hvor den rigtig vinder, at det er, hvis du er døv. Fordi du kan jo ikke deltage i det lydmæssige messe, men så har du rigtig, rigtig meget at se på. Så er der rigtig meget at se på. Sjove kostymer og den slags. Ja, det, at de skifter. Ja. Hvordan er det så? Lad mig endnu et opklarende spørgsmål, og så er der sikkert også nogen i salen, der vil stille dig et par spørgsmål. Det lyder som meget konservativt, og også det der syn på kvinder, som du også refererer til, som vel også er præget af det, du kender fra den ortodokse kristelige verden. På mig lyder det lidt ligesom, når vi taler om i Danmark islam og ære, og kvinderne er ikke fri til at gifte sig med hvem de vil. Hvordan er det der, på den måde inden for det ortodokse der? Altså for det første, så var min jo bibelanalyse ikke inden for ortodokse. Det var bare min bibelanalyse, og jeg vil igen påstå, at som du netop har lige vist, at islam er jo på ingen måde anderledes fra alle andre abrahamiske religioner, og kristendom er lige så fucked up på rigtig mange måder, som islam er. Fuldstændig. Forskellen er jo bare på, hvordan vi vælger, at ligesom i dag i folkekirken vælger vi de gode lyse citater, og vi ligesom... Vi tænker ikke på de dårlige og citater, hvor man skal
stene folk, som har tøj på af blandede stoffer. Det er pretty much everyone. Så for det første vil jeg ligesom komme med den pointe, at det er altså alt kristendom, jeg har snakket om, og ikke bare ortodoxe. Men jo, den ortodoxe kristendom er meget på den måde, at en god kvinde er en aflydende kvinde. Og selv en klog kvinde er en kvinde, som aflyder manden. At aflyde manden er det klogeste, du kan gøre. Mindre konflikt, flere børn. Men må hun selv vælge, hvem hun gifter sig med? Man må selv vælge, hvem man gifter sig med, men man skal jo helst ikke have mange sexpartnere, så det skal... Jeg har en veninde i Rusland, som min bedste veninde fra barndommen faktisk, meget tragisk historie for mig, som var meget, meget fin og flot pige, og en gang så tog hende og hendes mor til en kloster, hvor en mand, han påstår, at han er ligesom hellig, og han kan se i fremtiden, og han kan helbrede dæmoni, eller hvad hedder det, besættelse med dæmoner. Og han inviterer så hende i sit rum og siger, her er en mand, som jeg synes, du skal gifte dig med. Jeg har valgt ham for dig, og jeg kan se i fremtiden, at han er din fremtid. Og ham der idioten, han stiller sig så på en knæ med det samme og frier til hende, og hun siger så ja til det. Og et par måneder efter var de allerede gifte, og jeg kunne slet ikke håndtere den her situation. Og selv når jeg var troende, kunne jeg simpelthen ikke håndtere, at folk kan tænke på sin fremtid på den her måde. Og jeg behøver ikke at sige, at hun er ret ulykkelig i den her kærlighedsfri ægteskab og passionsfri ægteskab, men de har mange børn. Det lyder som hårdt arbejde. Ja, men spørgsmål i salen, når vi har et her. Ja, mit spørgsmål, jeg synes, det er lidt, det du siger, det er sådan lidt for tegnet, fordi, ja, nu bliver jeg lidt provokerende, yeah. Fordi, altså katolicisme, det er, man er romersk-katolsk, eller man er ortodox. I danske ører, der lyder det ligesom om, når man er ortodox, så er man sådan ligesom yderliggående. Yeah. Men jeg ved så meget, at jeg mener faktisk, det er det modsatte. Altså det romersk-katolske, det er med paven, der sidder deroppe. Mm. Og vi er så frelste i Danmark, og vi blev Luther, han kom til. Mm. Efter Luther han kom, der blev der flere heksebrændinger, end der nogensinde har været før. Ja, og nu er jeg også i Danmark, den der sidste slutter af, men jeg har faktisk haft et job, hvor jeg rejste meget i Rusland. Og i Danmark, der er der sådan noget med, at Rusland, man tror, at Putin, og det er, der han er endnu værre end ham, der er derovre i United States. Det har været siger, at det jeg har mødt med, selv man går rundt i ortodokser og med røgelser og så videre. Yeah. Og jeg har også været i de rigtige romersk-katolske. Mm. Der har jeg sådan, at de russerne der, de er sgu lidt mere menneskelige der. Og du har lavet et billede, det skaber det modsatte billede, og det er jeg sgu ked af. Jeg synes bare, at jeg, det var også min umiddelbare billede, vil jeg sige, men jeg har så været ind i kirken på den måde, og det har stor forbindelse med min første ægteskab, hvor at han har slået mig, og han har terroriseret mig dagligt, og hvor jeg så gik til præsten og sagde, at det her det foregår i vores hjem, og hvor han blev ved med at sige til mig, at men det her det er din pligt, og det er din kors at bære. Du har giftet dig med manden, det er det valg, du har taget, og hvis du skiller dig med ham, så er det en dødelig syn, og du skal brænde i helvede. Så hvad vil du hellere, blive slået nu, eller brænde i helvede i evighed? Så jeg er jo blevet skadet utrolig, utrolig meget af den her kirke, og først kom ud af det ægteskab, når han har kastet en marmeladeglas efter min datters hoved, eller mit hoved, og den ramte næsten min datters hoved, og hvor jeg så endelig indså, at jeg må simpelthen tage mig sammen. Og gå ud af den kirke og gå ud af den ægteskab. Så den kan være lige så skadende som Jehovas vidner, eller romersk-katolske, eller hvilket som helst kult. Det er det, der er forskel på at opleve en religion udefra og så indenfra. Ikke? Jeg kom jo bare frem til, at alle religioner er skadeligt, og så kan det jo være mere eller mindre skadeligt, alt efter hvor... hvad skal vi sige, fundamentalistisk eller rabiat, den er, ikke? Eller hvor praktiserende du er. Ja. Er der flere? Der er et spørgsmål dernede, for John. Nej.
Nej. Og rimelig jøderne, og der er talmudjøder, og så er der torjøder. Nej, det er alle jøder er talmudjøder, vil jeg sige stadigvæk. Ja, altså jeg studerer judaistik, altså ikke fordi jeg synes, jeg er bedre end dig, men jeg vil påstå fra min vinkel i judaistik studie, at Talmud er ret fundamentalistisk. Men jeg forstår godt spørgsmål. Jeg taler om Talmud netop fordi at vise, hvordan nogle passager i Bibelen, som var ret neutrale fra starten af, og som i dag for eksempel den sted med Dina og Shashem, som i på hebraisk, altså står jo bare om sex, i dag i vores danske bibel oversættes som voldtægt. Og det er det, jeg mener selvfølgelig med, at den her progress, den kan du jo se, hvordan den her tolkning, den også flytter til os. Fordi selvfølgelig, eller os kristen samfund, fordi selvfølgelig har alle de tre religioner haft diskussioner sammen og indflydelse på hinanden, og jødendom er blevet påvirket utrolig meget af islam og vice versa. Så det jeg prøver på at sige, at det er ikke altid Bibelen, som er skyldig i det, vi beskylder den i. Ja, det kommer til. Men egentlig spørgsmål. Ja. Egentlig spørgsmål er, at du taler om Ham, the son of Ham, KKK i USA taler om, at det er de sorte. Ja. Men der er vel ikke noget i Bibelen, der ligesom siger, at han var sort? Nej, og på en måde, fordi at Kush, Hams søn Kush, han blev beskrevet til at have mørk hud. Og derfor kom... Men det var det, som var det sjove, fordi Gud har jo egentlig forbandet Kanaan. Ikke ham. Fordi havde han forbandet ham, så var det jo også Kush, han havde forbandet. Og det var derfor, de blev nødt til at komme med den her mærkelige ting, at ham havde sex på arken, for at den her forbandelse gik fra Kanaan, som egentlig ikke var sort, til Kush, som var sort. Aha, vi kan godt misbruge dem. Aha. Sagen er, at det er lige præcis det, jeg sagde. At det netop Bibelen siger ingen af de her ting. Men den her hamitiske myte blev jo groft brugt alt mulige steder til at legitimisere det i kristendom, i jødedom. Og igen, altså vi sætter jo ikke så meget fokus på det i dag, men i virkeligheden her i Europa, så var den arabiske slavehandel meget, meget større end den trekants slavehandel nogensinde har været. Og den blev brugt rigtig, rigtig meget i den her myte, hvor at de fleste mænd de blev kastreret for eksempel, og de fleste børn, som blev født af de kvinder, de blev slået ihjel. Forfærdelig bibel. Men det er jo også noget af det, der sker, at folk de kaprer en religion og bruger det til nogle andre formål, og så har du mange forskellige skoler, og så er der nogen, der siger til måske muslimer i dag, tager du afstand fra det her, når der har været terrorangreb, ikke? Og så siger det har ikke noget med islam at gøre. Og der siger jeg bare, at hvis den, der føler sig som islamist eller muslim og gør et eller andet, jamen så har det noget med islam at gøre. Hvis du råber Allahu Akbar, inden at du springer dig selv i luften og tager nogle folk med dig i døden, jamen, så har det noget med islam at gøre. Hvis du råber Jesus Kristus, inden du går ind i en moské, og så begynder at meje muslimer ned, jamen, så har det noget med kristendom at gøre. Selvom der sidder andre kristne eller andre muslimer og siger, jamen, det har ikke noget med min religion at gøre, så har det noget med den at gøre alligevel. Har du en afsluttende bemærkning, eller er der andre spørgsmål? Fordi så er vi ved at være nået til vejs ende. Der er lige et spørgsmål her. Jeg kunne godt tænke mig at spørge det der med, at nu er I jo begge to lidt i samme båd, at I har haft en tro, der går ud fra, I har troet på, og som har været en eller anden form for lovreligion, hvor I har læst bogen, som svaret på vores spørgsmål. Når man så kommer dertil, hvor jeg går ud fra, I begge to er, hvor I har taget afstand til det, og er ikke troende, bliver det så opfattet som personligt som en befrielse, udfrielse, eller bliver det et tomrum, der så opstår? Jeg vil lade dig svare på spørgsmålet. Begge dele, vil jeg sige. Man er meget befriet lige pludselig fra alt det stigma. Alt det der med at brænde i helvede og alt det der. Altså, du kan ikke forstå, hvor meget jeg har plaget mig selv over de synde, som jeg har gjort i Bibelens øjne.
Men der er selvfølgelig en virkelig tomrum, fordi der er, altså, it's real, det med, at man nogle gange falder i en form for meditation. At, altså, jeg kan ikke sige, at jeg ikke savner, at nogle gange ligesom være i kirken i den der tilstand, hvor man ligesom er et meditativt tilstand, og noget, der må jeg sige, der er sgu en tomrum. Men jeg vil ikke bytte det mod at igen være i den her usugende system, som har lyst til at styre mig. Jamen, jeg er fuldstændig enig. Og det er også det, vi hører i Eftertro, som jo er den her forening for tidligere troende, eller folk, der er i tvivl. Folk er bange for alt muligt, når de tror på det af helvede, fordi man gør altid noget forkert, ikke? Jeg lavede aftaler med Gud om, at hvis jeg kunne lade være med at onanere en uge, så måtte han ikke... hvis jeg ikke kunne holde det, så måtte han slå mig ihjel, ikke? Mm. Og det kan man jo ikke som 14-årig, det er jo totalt umuligt. så det er jo rart at være også slemt for. Men altså, det er en meget kompliceret og dobbelt side proces. Katharina, jeg vil bare sige utroligt mange tak, fordi du kom i dag. Jeg synes, det var flot. En stor hånd til Katharina. Så er det skønt, at vi kan få folk til at komme til de aftener. Nu holder vi lige en kort pause på sådan en 10-15 minutter. Der er nogen, der skal ryge og tisse og købe mere øl ude i baren. Meget gerne, eller hvad du skal have. Det er derfor, vi får lov til at låne det her lokale gratis. Det er faktisk fordi, at så får de lidt omsætning ude i baren. Så I gør os en tjeneste på den måde. Vi ses her om en 10-15 minutter.